Det danske fodboldlandshold havde både debutanter og også en enkelt jubilar med i testkampen mod Tyskland, og både ungdommen og også rutinen fik vist sig frem i den uafgjorte kamp. En buket blomster til Dennis Rommedahl som tak for 100 landskampe. Men det var nu blomsten af Danmarks fodboldungdom, der i starten viste sig frem. Til gengæld er det temmelig urutineret forsvarsspil efter 18 minutter. Mario Gomez bringer tyskerne i front på gæsternes første reelle chance. Rommedahl rørte kun på sig en enkelt gang før pausen, med stadig lidt for meget rust i de rutinerede støvler. Anden halvleg et par Rommedahl-råd til de unge, men det virker lidt som om den naturlige leder mangler for at indføre Akker gå langt fra forrest scoringsmæssigt. Thomas Sørensen har heldigvis handskerne klar kort efter, men han må også kapitulere, da Patrick Helmes får en tysk autobanes bredde af plads. Det bliver aldrig en kamp, der går over historiebøgerne, måske kun i Rommedahls egen dagbog. Han får nemlig reduceret i landskamp 100. Det lignede længe tysk sejr, men måske også tysk afgangse til sidst. Mads Junker takker for boldtabet og får udlignet til slutresultatet 2-2. Jeg synes egentlig, det kører godt. Jeg synes, spiller god fodbold, men til tider måske for langsomt. Og når der er så mange nye med, så vil der være nogle aftaler, som ikke er 100%. Og vi bliver fanget på nogle omstillinger en gang imellem. Det må man også tage med. Og jeg synes at alle de 9, de gør det godt, især fremadbanen.